Fordi Steffen han fik Olivers Facebook, ikke også? Og Oliver har din, ikke også? Ja. Og Oliver havde postet et billede af dig, og så sendte Steffen det link til mig. Så jo, jeg har set dig. Altså, jeg har også set det link til dig. Jeg har jo ikke set det. Hvad fanden snakker du med, mand? Du ved godt, jeg har dig på video, ikke også? Jeg ved godt, altså, der er ingen, der får lov til at se billeder af mig. Så hvad? Ja, hvordan kan du så se mig? Der er ingen, der får lov til at se billeder af mig. Hallo, prøv lige styr din stemme, tak. Hallo, må jeg godt prøve lige... Tag lyd af, og så vil Rasmus lige sige noget. Ja, jeg kan lige... Prøv, hvor gammel er du egentlig? Jeg er gammel nok. Han er 12. Fuck. Jeg er helt sikkert til mig. Hey, det har Oliver sagt, du er. Og han er 12. Sådan, er det her bedre? Nej. Prøv lige at tage den helt ud. Fuck, den er helt ud, mand. Det er han skal være lidt. Oh my god. Så er det mig. Okay, du postede på video. Hvad har du at sige? Bare brug af ham YouTube, det er godt YouTube. Bare skriv ned i chatten, hvis I synes han er helt jo. Eller hvordan I har det. Spørgsmål dernede, og kommentarer derovre. Vi ses! Og husk at like.